Okay, jeg hedder Sebastian, og jeg er 6 år. Jeg går i 0. F ved Roving skole. Og jeg elsker at se iPad. Og jeg ved, hvad det nu det hedder. Det er min første video i dag. Og det, som jeg skal YouTube med i dag, det er Mario. Nej. Som I kan se, er jeg landet på verden, kan jeg se. En helt sort og blank verden. Hvad er sådan det for noget? Det er sådan det. Er den bange for at sige det, eller? Eller hvad skal den? Hvad skal den så nu? Okay. Der er frøer. Og så... Vi kan se, her er nogle hægte. Der er 3 liv, og... Den vil ikke have det bange for mig. Wow, nu er det ved at blive lidt lysere. Er det bare mig? Oh my god. Det ser så rart ud. Det ser rart ud. Hvad er det for noget? Hvad var det for et skib? Hvad er det deroppe? Skal jeg hen med det? Ja, der skal jeg hen med det samme, kan jeg godt fortælle jer. Hvis jeg ikke har det, så tror jeg, jeg bliver... Ja. Der tror jeg, jeg bliver... Måske ikke. Det ved jeg ikke. Hvordan gør han det? Nu tror jeg, jeg ved det. Er det fordi... Okay. Okay, så det var... Pausa. Det er bare så fra igen. Hvis vi går herop. Der kommer en bro. Eller hvad? Jo, der kommer en bro. Så skal det komme også fra. Hvad så er det for en lorte? Sådan. Hopper på det. Det er noget lort. Du dør, hvis man hopper på det. Højt. Jeg går derind. Hvad? Ja. Det ser koldt ud, det her. Allerede. Jeg har kun 20 penge.
Nej. Hvad? Er jeg inde i en frøs mave? Hvad sker der her? Der sker et eller andet med mig. Hvor kommer jeg hen? Er jeg nu bare en frø? Eller hvad er jeg for noget? Hvad? Hvad sker der? Er jeg en frø? What the fuck? Hvad er det nu? Det er også spændende. Det er en frø. Hallo? Fuck det op. Den er lige så høj. Er det bare mig, eller er det lige så høj? Det var mig, der gør det lige så. Ding, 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 ding. Ej, der skal jeg frøer. Så skal vi så hoppe den. Wow! Det der. Det kan jeg have lov til at kigge på. Så på det. Nu er jeg ikke en frø mere, men hvad med det? Sådan der, så der. Nej, kan det ikke. Nej, jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke klare bossen. Jeg har prøvet det her en gang. Jeg kan ikke klare det. Det er min første gang. Havner lige til gang. Hvad? Hvor kommer jeg til kæmpe? Hvad er det? Hvor skal jeg kæmpe hen? Hvad skal jeg kæmpe med? Er det grønne eller hvad? Ja. Den grønne ser meget underlig ud. Oh shit. Hvad skal jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Gå. Sådan der. Yes. Kom her. Har jeg gået nogle bossen, eller er det bare mig? Okay, det tror jeg... Det tror jeg lyder som ja. Skal jeg have til næste?
tak for den her video. Det var meget dejligt at lave den sammen med jer. Mange tak for i dag.